Det er den 18. oktober, vi er i Singapore, hvor mere end 1000 mennesker fra bygge-, byudviklings- og arkitektbranchen blandt andet skal kåre de bedste byggeprojekter i verden. Holdet bag Lighthouse afventer i spænding resultatet. Der blev sagt, vinder er Lighthouse, verdens bedste højhus i størrelsen 100-199 meter. Claus Hummelhof troede ikke på det. Jeg tænkte, det er ikke sandt. Det kan jeg ikke tro. Det er noget, jeg drømmer. Og så begyndte jeg at græde. Så det var vanvittigt. Det var det, Jack. Og tænk tilbage på nu, at vi sidder der med 1000 delegerede inde i salen, og så er det lige Aarhus og Lighthouse, der dukker op. Det her fantastiske byggeri af Per Aarsleff, det er jo helt vildt. En af de første, som lykønskede Claus Hummelhof, var tidligere borgmester i Aarhus, nu finansminister Nicolai Wammen. Og det synes jeg da godt, man kan være lidt stolt af her i Aarhus, at vi har fået den hædersbevisning i konkurrence med rigtig mange andre byggerier rundt om. Og som tidligere borgmester i byen, som jo også var med til at give det grønne lys for, at man kunne bygge Lighthouse, og i det hele taget arealerne hernede på Aarhus Ø, så er det spændende at se, hvordan området har udviklet sig. Tanken dengang var jo, at det ikke skulle være et sted, hvor det kun var mennesker med rigtig mange penge, der kunne bo hernede, men at det skulle være en blandet beboersammensætning. Og det er det blevet med kollegier, med almen boligbyggeri og selvfølgelig også med nogle af de dyre lejligheder. Men det gør, at der er et liv hernede, som man ikke finder så mange andre steder, hvor man har de her havnebyggerier. Vi vidste på forhånd, vi fik to, men vi fik så også æresprisen. Og det er jo lidt vildt, at vi slog både dem fra Dubai, dem fra USA, fra Chicago og alle mulige andre hotspots i verden, at vi jo lige blev også fra Lille Aarhus, der vandt præmien. Det var vanvittigt. Vi er meget, meget glade for det arbejde, Per Aarsleff har lavet herude, og det må jeg sige, det har været klasse hele vejen igennem. Det har jo helt fra starten af været vores idé, det var at trække byen herud, og derfor ville det være helt forkert, hvis ikke vi havde en offentlig tilgængelig platform heroppe på 44. etage, hvor folk kan se hele vores skønne by, hele vores skønne bugt. Ja, de kan se langt væk herfra endda.